Hej Peter, du har lige været med til at føre jeres hold videre i Ekstra Bladet skolefodboldturnering med en god præstation. Hvis du skal sætte ord på jeres præstation som hold, hvad du så sige? Jamen, jeg synes, vi dominerede kampen fra starten af. Vi kører bolden fornuftigt rundt og får lavet et hurtigt mål. Så havde vi ligesom sat os på kampen i forvejen. Jeg synes i hvert fald også, det var en god præstation, I havde herinde. Og du var meget i øjenfaldet, i hvert fald der, hvor jeg stod med kæmpe løbearbejde. Okay. Hvis du selv kan sætte ord på din egen præstation, hvad vil du så sige til den? Ja, så jeg spillede lidt over evne her i dag, men jeg plejer også at leve så meget i min egen klub. Men du var ret, at du var godt, du var sådan godt valgt kamp og spille over evne, synes jeg. Ja, hvordan tror du, jeres chancer er i videre turnering? Ja, jeg tror faktisk, I er rimelig fornuftige. Vi spiller godt sammen, og vi er også de fleste af os har spillet sammen før, så på klub. Ja. Skal jeg have tak for det, Peter, og held og lykke videre i turneringen. Tak.